der skal vi se nogle skydekampe der. Klar at se det. Nu er lige kommet hen til en bunker. Vi tjekker lige den. Det kan være, der er nogen nede i den. Og du flasher bare, Emil. Du flasher. Ja, og så er der skydekrig. Til jer, folkens. Find nogle andre, vi kan skyde mod. Der, for noget bil. Den der bil tør vi lige også af. Ja, du nogle dæk skal vi have skudt. Kom der, flyt dig. Hop nu. No. Skal jeg med det samme. Det er mørkt nede i vandet, mørkt, svært at se. Der. Ej, det er en anden politibetjent. Nå. Folkens, han forsvandt. Spørg folkens. Panikknap. En knallert er en art. Har lige skudt. Hvilken farve kan jeg ikke se? Jeg flyver lige nu over den. Mod tankstationen. Tankstationen der. Kan I se den? Han skød lige efter. Jamen, han har lige skudt. Hvem er enstjernen? På ham der. Fik ham. Har du ham? Ind i helikopteren over. Yes. Jeg har jo skønt ham. Ellers skal jeg lige scanne ham for dig. Yes. Ja, fedt. Godt. Hvor er jeg henne? Jeg er på vej nu. Jeg kommer bagfra. Jeg er nu. Jeg skal nok slukke alarmen. Alarmen er slukket. Det er brandvæsen. Kig om Emil, om du får stjerner. Der er kommet læge ind nu. Der er lige gået læge ind ad døren.
Er der politi? Læge kører nu. Deler vi op i mil, eller hvad? Ja. Jeg er lige kommet ind. Det er mig. Jeg er lige kommet ind. Emil, deler vi op, eller hvad? Nej. På hvad? Nå. Politi! Ja. Hvad er det for noget? Sneak jer nu. Kan man spawne dronehånd? Jeg har spawnet en drone. Jeg kan ikke. Det er normal politi. Lad mig skyde hinanden. Heal. Ja. Heal og gå ud. Tryk, der er mere politi. Nå. Fuck det. Ud til havnen. Nå. Og den er sendt. Det er kun hvis der kommer nogen med helikopter, de kan følge efter os. Det er stykker. Vi er væk. Det skal ikke blive for kævligt, Emil. Nå. Så. Nu rykker vi ind i banken igen. Nå. Hold så. Det kan godt. Nå. Hold magt. Sæt bombe. Rund op og sluk. Alarm. Yes. Jeg vil faktisk gerne lige have eksplosionen med. Render du op og slukker alarmen, Emil? Den springer først, når du Nå. Nej, jeg tager lige pengene, for sidst der var jeg der ikke. Så ned. Super. Han er for. Eller? Nå. Jeg tog lige skydsikker vest på. Jeg tror, det var ham, der skød. Det ved jeg godt, men jeg vil lige med at tage nogle penge. Nå.
Hvad? Ja, jeg er lige kommet ind. Ja. Hvorfor? Jamen, jeg bruger bare min færdig, så åbner til den anden. Og fans, hvis I gerne vil vide, på tager både ting og bruger, så er det bare at trykke på begge to ting på en gang. De kan køre der. Og hvis I ved hvad, hvis I tænker at jeg snakker til nogen, det er fordi jeg så et Discord med en anden, ham jeg røver med. Men I har nok bare svært med at høre ham. Eller dig? Det gik så meget godt, det her. Jeg er i gang med at åbne. Ja. Ja, det synes jeg. Det var ikke mig, der fandt den her server. Det var ikke mig, der fandt den her. Ja. Jeg tager lige... Skal jeg hjælpe dig? Ja, det bliver et fint team. Der faldt en avion nu. Der. Kom op i. Klar. Parat. Så nok er sat lys på søgeren. Det er lidt svært at rende rundt der uden lys. Ja. Husk, like og subscribe. Skriv bank i kommentaren. Og så ses vi i den næste video.